Lav lige... Wow, jeg nåede ikke engang at hoppe ud, så skød han mig allerede. Jeg lige laver lige Clutch King. Jeg nåede ikke engang at hoppe. Wow. Oh my god! Hey, det var ret god flash, det der. Det var så... Var det mig, nej, du har flashet, tror jeg. Var det? Han flashede sig selv. Fucking jo. Bagved dig. Bagved dig. Jeg hørte det. Det var ikke bagfra. Nej, jeg prøvede Det er comeback, eller ikke? Stå et hjørne, det er farligt. Oh my god! Jeg freaking piger. Jeg står der. Ej, Nej, han står der. der. Ja, stik der. Vil I venter han ikke bare på bomben? Ja! Ja, smukt Alex, smukt. Sådan, mand. Er der en main? Ja, what? Der er en foran dig, Alex. Hvordan har I kunne gå ud for main? Jeg så. Der er en freaking main. De prøver at nice igen. Nej. Nice. Godt. Nice. Der er en midt med over, bare du ved det. Jeg ved. Alex, det er helt okay, vi prøvede sgu. Nice. Nice. Eller sidst med AV. Bare playtime. Luk down. Jeg ved ikke, Nej! jeg ved ikke, hvordan vi gør det. Nej! Hvis vi vinder den her, Alex, så bogstaveligt talt, jeg bruger alle de penge, jeg overhovedet tager med i morgen, for fucking købe cola til dig. Vi kunne desværre ikke præstere at vinde den her kamp, men der var heldigvis nogle clutch indimellem. Det vinder vi. Men og Mads han får siddet op, så han kun har... Jamen, jeg dropper våben til jer. Okay, jeg kører. Jeg dropper rigeligt af våben til os alle sammen, vi har ikke råd til at tabe mere. Gap boost. Ja, play safe, de stacker B, så 3 B. Tobias skal på mig B. Okay. Monkey, jeg skulle have boost. Fuck, nå okay. Tobias, hold her. Eller prøv så der går derhen og hold. Jeg ved ikke, hvor du er, men... Det lyder som om det er B, det er B, guys. Roter. Jeg vidste, de stacker B igen. Og jeg kan ikke rigtig... Der står en inde i drop. Hvorfor pusher du? Jeg kan ikke gøre noget. Jeg døde. Fuck, sorry, jeg nok at dræbe mig. Bump er ned. Kig i drop. Så hvor hold connector? Der er Mumbo. Han kommer fra vinduet. Emil. Nice. Nice. Og der vandt vi. Nå, Mikkel, hvem var det, der lå øverst? Mikkel? Emil, Nice. For fuld op. Nogen, der skal have drop? Nej. Og jeg er B, fordi jeg tror, at de vil tro, at vi gør A. Fordi det er den sidste runde, vi har lige vundet på A nu. Du tror, de vil tro, at vi vil tro, at de går B? Jeg tror, at de vil tro, at... Ja, ikke? Okay, lad være med at flashe eller noget, bare kom. Og Ja, bare sneak. Fuld sneak. Lad være at lave nogen lyd overhovedet. Okay, så venter vi her 10 sekunder. Så siger vi... Jeg holder bagfra. Og så siger vi, Allah Akbar! Nej. Er nu værd? Der er ikke nogen lige her. Vi skal snige ind hele vejen ind på side. Først når vi har plantet på dem, kan vi... Okay, ud. Hopper! Nej, det hopper over på vores hoved. Han hopper op på mit hoved. Han hoppede altså op på mit... CT, jeg dør nu. Nej, jeg fik ham. Med det bedre end anden. Oh my god. Den sidste CT, I har. Ja! Nice. Nice.